Hvem er det, som skaber kulturen i Syddjurs? Hvad inspirerer dem, og hvad har de på hjerte? Det er nogle af de spørgsmål, jeg vil forsøge at finde svar på. Jeg hedder Silja Nørgaard Alstrøm, og jeg er din vært her i Oplev Syddjurs Kulturpodcast. Hvis du har lyttet med før, så ved du, at du plejer at møde én person i hvert afsnit. Men i dag skal du faktisk møde to. De har mødt hinanden i kunsten, selvom den ene af dem ikke er her mere. Og vi starter ved hendes hus, som nu står tomt og ligger skjult i skoven lidt uden for Feltballe. Jeg kalder det Jyttes hus, fordi hun var den sidste, der boede her. Ja. Skal ind? Ja. Og på den her tid, jeg kommer her en gang imellem, der kan godt gå lang tid imellem, men sådan i løbet af årstiderne kommer jeg her. Nu tror jeg sidst, jeg har været her, der var det ikke brændende eller sådan noget, men det er det nu. Der er lidt vild bevoksning her med brændende eller foran hoveddøren. Der er lidt køligt, når man træder ind her i huset. Ja, der er en kælder nedenunder. Jeg tænker, det må være noget også af den, der er med til at gøre det. For der er altid koldt, selv når det er sådan helt højsommer, hvis man kommer her. Og så er der en god akustik herinde, ikke? Mm. Altså, der er en enkelt sang, jeg har skrevet ind i det her rum til en teaterforestilling. Det er et dejligt rum at synge i. Ja. Hvad er det her for et sted? Jamen, det er jo... Jeg tror oprindeligt, at det er et... Hvad hedder de? Skovfoder? Hvad hedder de? Skovløber? Er det ikke det, det hedder, når man arbejder? En lille bolig til en familie, der havde det job. Det var en far og en mor, og de havde så en datter, der hed Jytte. Og de har boet her i mange år, og Jytte flyttede sig aldrig herfra og boede her, indtil hun døde. Og hvornår gjorde hun det? 3 eller 4 år siden, tror jeg. Ja. Så sådan i 2017? Ja, det tror jeg godt, det kunne være, fordi det var cirka et år efter, jeg selv flyttede til Feltballe, så det passer meget godt. Og har du nogensinde mødt Jytte? Nej. Og ja. Fordi jeg så har sunget til hendes begravelse. Og hun blev begravet på gammeldags vis, uden at blive brændt. Så tæt på, man nu kan være det. I hvert fald fornemmelsen af at stå lige ved siden af hendes kiste, hvor jeg jo ligesom vidste, at hun faktisk lå dernede som fuld menneske endnu. Hvem var Jytte? Og hvad hedder hun mere end Jytte? Hun hedder Jytte Johanne Andersen. For mig var hun digter. Jeg ved ikke, hvad hun tænker hun selv. Fordi hun var jo ikke digter på en måde, hvor at du kan gå på biblioteket og låne en masse digtsamlinger med hende. Jeg tror, der findes nogle arkiver rundt omkring, hvor der ligger nogle få af hendes digte, der på en eller anden måde har været udgivet i måske i aviser eller sådan noget. Og nu ser du det her rum, vi står i nu her, med blomstret tapet på væggene. At det var et godt rum at synge i, men vil du ikke lige præsentere dig selv? Jo, jeg hedder Lise Dres og bor her i Feltballe, som er nok den nærmeste landsby her til det her skovområde. Og her flyttede jeg til for 5 eller 6 år siden, inden fra Aarhus, hvor jeg ellers er født. Sammen med min familie og mine 2 børn og min mand. Ja, så er jeg så sanger og skriver sange og digte. Dine og Jytte Johanne Andersens veje, de er jo så krydses her i og omkring Feltballe. Vil du ikke fortælle, hvornår hørte du om hende for første gang? Jo, det gjorde jeg efter en koncert, jeg havde holdt over på Friland. Sådan relativt kort tid efter, jeg var flyttet hertil, lavede jeg sådan en form for, jeg tror måske, jeg kaldte det en velkomstkoncert. Og der, efter den koncert, der var der en mand, der kom hjem til os med en stak digte. Og han var så åbenbart min genbo, og hed Erik. Og hvor han sagde, at de her digte havde han sat musik til, og hvis der var nogen, der skulle synge dem, så synes han faktisk, det skulle være mig. Og så gennem et års tid kom jeg en gang imellem om formiddagen sammen med min lille datter hjemme hos Erik, hvor han så lærte mig de her ret smukke sange, ham og Jytte har lavet. Så den vej igennem lærte jeg at kende til Jytte. Og det var så også i forbindelse med, at hun så døde, at Erik spurgte, om jeg ville komme og synge til hendes begravelse. Og så gik der faktisk ikke mere end et år eller to, så døde han selv. Og jeg har også sådan
Så nu ligger de begge to op på Feltballe Kirkegård og går tit forbi dem. Så jeg har kendt dem meget kort tid, men de har egentlig begge to efterladt et stort indtryk og nået at give ret meget på den korte tid, jeg havde kendskab til dem. Hvem er det her har været for et rum, tror du? Ja, på en måde ved jeg det faktisk godt, fordi første gang jeg var her, der var hun flyttet på plejehjem. Og det er jo ikke helt okay at gå ind i andres hus. Men det havde stået tomt meget længe. Og nysgerrigheden vandt nok lidt. Jeg var meget forsigtig og respektfuld. Døren og vinduer havde stået åben længe, så alt ved herinde, der var papirer og ting og sager, var jo blæst helt omkuld. Så der var et soveværelse. Og så var der en stue inde ved siden af. Men du blev så præsenteret for en stak af hendes digte. Kan du sige sådan lidt overordnet, hvad var det for nogle digte? Meget blandet. Nogle er sjove, og nogle er kritiske på samfundet, og nogle elsker naturen. Det er helt vildt blandet. Men kan du huske, hvad du tænkte om digtene, da du blev præsenteret for dem? Jeg tænkte, at det var lidt som at høre mig selv, måske som gammel. Jeg kunne genkende mig rigtig, måske både måden at skrive på, og det, hun skrev om. Var der nogen, som gjorde særligt indtryk på dig? Ja, der er et, som hedder Loftet. Det er sådan et, jeg kan det ikke lige udenad, men jeg, hvad skal jeg sige, fornemmelsen af det, værer jeg med mig, for der var en god pointe der i. Hvad var det for en pointe? Det var et perspektiv på, at i gamle huse findes der lofter. Og en smuk beskrivelse af, hvad der ligger på gamle lofter, af gulnede aviser og ting, der er blevet efterladt. Og så et perspektiv på, at i moderne nye huse bygger vi ikke lofter længere. Og hvis man renoverer det gamle hus, så får man loft til kip. Ja, lige præcis. Så sådan en tanke om, at om fortiden aldrig skal have en stum. Jeg vil ønske, at kunne huske hendes formulering, men altså, at fortiden, om den aldrig skal have en lille stump, der ligger ude i fremtiden. Hvad var det ved det her digt, som hedder Loftet, som gjorde indtryk på dig? Det var, at for mig selv har det været en kæmpe glæde gennem mit liv, når jeg har mødt gamle ting. Og forestille mig en fremtid, hvor vi har effektiviseret alting, og alt er nyt og moderne, og der ikke er noget, der har rødder tilbage, så ville jeg virkelig synes, der var meget, der gik tabt. Og det tror jeg, at man skal passe lidt på med. Jeg tror ikke på, at vi ender ude i skræksignalet, og så dog, ikke? Altså, det er ikke altid, jeg synes, gamle ting bliver behandlet respektfuldt, og der er meget, der kunne sættes i stand. Fordi det har en skønhed, og der er nogle værdier i, hvis man, det er jo alt muligt, hvis man kigger på mange gamle ting, så er der bare lagt en anden tid og en anden kærlighed i det, om det så er arkitektur, sange, håndværk, design, alt muligt. Og der går noget, der går meget tabt, hvis vi skal være så hurtige og effektive med alt. Men jeg ved jo også, at de her sange og hendes digte og hendes person jo ligesom også har haft indflydelse på dit nyeste album, dit tredje album, som hedder Det Stille Rum. Hvordan det? Der er den her sang, som hedder Spejlbillede, som er... den er skrevet til hende. Den er i hvert fald skrevet til fornemmelsen af, at hun er her i skoven. Og på en måde det rum, der nu findes mellem mit lille hus inde i Feltballe, og så det, der ligger herude i skoven. Jeg ved ikke, om man kan sige, at hun har gjort skoven lidt mere sanselig for mig, lidt mere levende. At selvom hun ikke er her mere, så kan det være en fornemmelse af, at hun alligevel er her. Om det så er rigtigt, eller om det er min fantasi, det er ikke så vigtigt. Det er i hvert fald en dejlig følelse og fornemmelse. Så hun er gået bort omkring samtidig de sidste i min egen generation. Også er gået bort. Så jeg var selv et sted i livet, hvor
jeg skulle tage afsked med tre bedsteforældre. Og det giver jo nogle perspektiver og ændrer noget ved livet. Og samtidig med, at det er helt okay. Så de er også universelt i hvert fald med i sangen på den måde, at den handler om at sige farvel, men også at sige farvel, hvor det er helt okay. Men at man jo selvfølgelig savner. Hvad var det ved Jytte, som inspirerede dig? Jeg tror egentlig, det kan være mange ting. Jeg synes, det at bo så mange år af sit voksenliv alene herude, det synes jeg, der er fascinerende. Og jeg tror, de mennesker, som skaber på en måde, hvor de har brug for fordybelse og tid og ro og alenetid, så er det bare vildt dragende. Tænk at leve sådan her. Ja. Hvordan mener du med sådan her? Så enkelt og så simpelt og så omgivet af natur og omgivet af ro. Og det, man vælger til, det ligesom er... Det er i hvert fald ikke noget, du bliver kastet i hovedet på en på samme måde, som hvis du omgiver dig med mennesker og jo også og digitale ting eller aviser. At man kan få lov bare at være så meget i synk med sig selv og det, der rent faktisk er til stede sammen med en rundt om en. Hvad er det inspirerende i det for dig? Det er fordi, det kan jeg godt lide selv. Jeg kan også godt lide mennesker og alt det. Så er det en form for spejling? Ja, og måske også en længsel i forhold til, at når man har små børn og er der i livet selv, og samtidig er en, der elsker at fordybe sig og kunne forsvinde ind i et projekt i en uge, så er det en vild kontrast at være i, tror jeg. Det tror jeg, mange kunstnere synes, at det der med børn og i forhold til at fordybe sig selv ind i noget, det er en sjov størrelse at få til at gå op i en enhed. Nu står vi så i, hvad der har været hendes soveværelse. Hvordan føles det for dig at komme her i dag? Det har ændret sig over tid. Fordi første gang jeg var her, der var jeg her alene, tror jeg. Det har nu egentlig været næsten alle gange. Nej, første gang jeg var her, der føltes det jo lidt forbudt at gå herind. Og hendes digte lå spredt ud over altså hele gulvet, og kunne gå og læse dem der. Så det var sådan en meget, meget forsigtig måde at være her på. Og så har jeg været her efterfølgende, hvor det er blevet tomt. Og så er det på en eller anden måde blevet nogle rum og et tomt hus. Og så har jeg opsøgt det af forskellige omgange, hvis jeg har skulle arbejde med nogle projekter. Og så kan jeg mærke, så begynder jeg jo at indtage rummene. Så er det ikke længere tomme rum, fordi så inde i det her rum, hvor jeg, det er sådan en anden sang, men som jeg har skrevet herinde, så flytter jeg selv lidt ind i rummet. Og sidenhen har jeg filmet en musikvideo, meget med respekt for, at man ikke skulle kunne se, hvor det var. Jeg synes, det skal have lov at være det her hemmelige sted. Og hvis man finder det, så finder man det. Og hvis man kender nogen, der kender det, så kan det være, at man får det vist. Men det der med sådan at så dykke ind i rummet, hvor jeg filmede, jeg var faktisk meget i tvivl om, jeg skulle gøre det. Men jeg synes, det gav mening. Hvorfor? Fordi jeg bare havde helt vildt meget lyst. Og så måtte jeg krydse fingre for, at der ikke var nogen, der blev sure eller forarvet, eller synes jeg havde gjort noget forbudt. Det har i hvert fald gjort det største. Ære og respekt og kærlighed. Men når man så filmer rundt i alle mulige detaljer af spindelvæv og tapet og en gammel ovn og alt muligt, så indtager jeg jo igen huset og rummet og gør det lidt mere til mit eget. Så når jeg kommer her nu, så føles det lidt hjemligt. Men nu så har jeg jo så skrevet sangen Spejlbillede, som er til Jytte. Mm. Hvor har du skrevet den henne? Den er meget kommet til verden nede omkring strækningen, når man går i skoven ud fra mig, så når man ligesom kommer op på bakken derfra, og så ned til Øjesø. Det der med lige at komme op på bakken nogle gange, hvis jeg er gået derned om aftenen, og det har været stjerneklart, og jeg synes, der var et eller andet, der var helt uoverskueligt. Så lige at komme derned og få noget perspektiv på. Så det er altså virkelig for mig, at når jeg så synger noget om himlen og stjerner, så er det jo fordi, det var der, jeg stod. Og
Der er også noget, hvor jeg synger omkring søen. Og så er det jo fordi, det har været dernede. Og Øjesø ligger jo, hvad kan man sige, et par stenkast herfra. Så skal vi ikke gå derned? Det kan vi godt. Hvis du kommer her om vinteren eller om foråret, så er der jo slet ikke brudt så meget til endnu. Så kan man jo sådan komme over, altså komme rundt om huset. Jeg lukker lige døren efter dig her. Det er lyden af Øjesø, man kan høre. Eller ikke høre, men man kan måske høre lyden af siven her langs søbredden. Øjesø er jo en skovsø, og i dag der er der sådan lige lidt krusninger på vandet, men jeg tror på sådan en dag med helt stille vejr, uden nogen vind, der kommer den. Kan den måske ligne sådan en spejl, der er lagt ned midt i skoven? Og vi har sat os på en bænk, som er placeret et lille stykke ude på en badebro. Hvorfor skulle det være her, vi skulle hen? Det er vel fordi, det er det, som jeg sådan kalder mit stille rum, som også er titlen der på mit seneste album. Det er sådan et sted, jeg søger hen. Både for nydelsens skyld og nogle gange, fordi jeg virkelig har brug for det. Det er også et dejligt sted, jeg kommer med mine børn. Og for et par aftener siden sad jeg sammen med to veninder. Så det er også et rum efterhånden, der kan mange ting. Men jeg ved, at det her sted jo også for dig på en eller anden måde har en forbindelse til Jyttes hus, vi var i lige før. Ja. Hvordan det? Det er fornemmelsen af, jeg tror sådan helt konkret nogle gange, hvis jeg har siddet hernede og virkelig synes, livet har været rigtig, rigtig svært. Så fornemmelsen af, at lige at få fokus lidt væk fra mig selv, om det så er lavet, som om hun er her, eller fordi jeg reelt faktisk føler, at nej, måske suser hun lidt rundt i de træer her stadigvæk, eller i vinden. I hvert fald er det blevet en meget levende fornemmelse for mig, at når jeg er her, så kan jeg bare søge kontakt til hende, hvis jeg har brug for det. Og så er hun her, så er jeg ikke helt alene med det, jeg nu kan tumle med, eller synes er svært. Så hvordan søger du kontakt til hende? Det er bare en fornemmelse. Det er ikke sådan noget, det føles hverken sådan helligt eller religiøst, eller sådan. Det er bare sådan, det er. På samme måde som hvis det var mine bedsteforældre, eller sådan, der kan jeg også ret nemt sådan genskabe en fornemmelse til, at de er her, selvom de ikke er her. Helt konkret kan det jo bare være, at de sidste par år, de lever, jeg ved ikke, om jeg så dem nok, eller sådan, men selv da de var i live, så kan det være, at vi har set et eller andet antal gange om året. Og i den der mellemliggende tid, hvor vi ikke sås, så var de der jo alligevel. Og sådan kan det jo egentlig godt være lidt stadigvæk. Nu kan jeg bare ikke tage hen til dem længere. Men fornemmelsen af dem, og det de gav, og det de var, og de minder, vi har sammen, det er her alligevel. Det kan jeg fremkalde ret nemt. Så når du kan mærke Jytte her, hvordan føles det så? Kærligt. Omsorgsfuldt. Og trygt. Hvornår begyndte du sådan at kunne fornemme hende her? Jeg tror, det har været meget i forbindelse med den sang, der sådan voksede frem, jeg var i gang med at skrive. Som jo har været forskellige sanseindtryk, jeg har fået i det her område, og som blev knyttet til hende. Og derigennem blev min relation til hende stærkere. Du skrev jo så den her sang til Jytte, som hedder Spejlbillede. Hvorfor hedder den det? Det gør den fordi, at når jeg sådan, hvis jeg sidder på den her bænk dengang, eller hvad hedder det, bro. Hvis jeg sidder på broen her, og så kigger ned i mit spejlbillede. Jeg tror, der er en linje, hvor jeg siger... I mit spejlbillede i søen visker du, giv ikke op. Så det bare har været en helt konkret oplevelse af at have været et eller andet i livet. Jeg synes, det var rigtig svært at så søgte herned, fordi det var rart. Og så forbinde mig til, at hov, der var flere end mig i verden, og der var nogle andre, og der var nogen, jeg kunne støtte mig op af, eller læne mig ind imod. Ja. Har du lyst til at synge sangen? Det kan jeg godt.
Jeg kan godt skrue højere op for klaveret, hvis det for eksempel ikke er højt. Okay. Jeg synes, det er ret tydeligt. Ja. Jeg hører din stemme i fuglenes kalden. Mærker dine skridt på den støvede vej. Ser der på himlen over træernes top. I mit spejlbillede i søen visker du, giv ikke op. Når regnen seler og torden braver, så ved jeg, du hører min stille sang. Dine ord og tanker, dit liv i en tid, der stadig kan høres i fuglenes sang. Jeg kigger mod himlen og åbner mit hjerte. Ser en stjerne, der daler ned. Der blev højere til himlen og dybere i skoven. Den nat du sov stille ind og tog afsted. Når regnen seler og torden braver, så ved jeg, du hører min stille sang. Dine ord og tanker, dit liv i en tid, der stadig kan høres i fuglenes sang. Nu svæver du afsted over fjerne enge. Jeg mærker jorden dreje, og visker farvel. Tak for det. Velbekomme. Er der noget, du gerne vil ligesom fortælle med den sang? Det er i hvert fald dejligt at fortælle, at hun har levet og har været her. Jeg ved det selvfølgelig ikke. Jeg er ikke sikker på, om det var vigtigt for hende. Men jeg synes, det var værd at vide, at hun har været her. Og for mig har hun i hvert fald givet noget dejligt ind i mit liv. Og du har jo selv formuleret det over for mig på den måde, at du har skrevet den her sang til Jytte. Ja. Hvorfor skulle den være til Jytte? For at sige tak. At for mig har det været helt vildt dejligt at lære hende at kende gennem hendes ord. Det er dejligt at vide, at der boede en ældre dame herude i skoven, som gik og passede på skoven, og som omsatte den til poesi, og det tænker jeg da også, hun på den måde har givet noget tilbage til skoven, med den måde, hun har det energien, hun har sendt ud det sted, måden hun har værnet om det på. Da vi var over i hendes hus for lidt siden, der talte du jo om nogle af hendes digte, og især det her digt, som hedder Loftet, som jo handler om at bevare noget, som er gammelt, som også har en værdi. Og nu sidder du jo er en sangerinde og sangskriver og kunstner, og du har jo fortolket noget, som hun har lavet og taget hende med ind i
i nutiden. Ja. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, at der ligesom er en parallel til det, at hylde noget af det gamle, ligesom hun jo skriver om i digtet. Det tænker jeg, du har helt ret i. At jeg holder meget af ting, som er gamle, fordi jeg synes, det skaber historie, og fordi jeg synes, det giver mig rødder på en eller anden måde. Det gør, at jeg hører til, at jeg ikke er sådan et snifnuk eller en lille fjer, der bare blæser rundt. Det er også helt vildt dejligt at være nogle gange, men det er også helt vildt dejligt nogle gange sådan at lande og virkelig høre til. Og vide, at man har et sted, man ja, hører til. Og nu siger du det her med at slå rødder. Så hvad har Jytte betydet for dig og det med at flytte herud? Der var jo i hvert fald en anden, der skabte kunst i det her område, og det kunne jeg jo spejle mig i. Og så synes jeg, det var en gave at føle sig forbundet til hende, selvom hun jo havde en helt anden alder end mig. Men at i ordene og i poesien, der var alder ligesom lige meget. Det er noget andet. Det er en anden måde, man er forbundet derpå. Og det synes jeg måske også har været sådan en smuk tanke for mig, at jo, livet ændrer sig sådan noget, men den måde, vi er mennesker i, og det vi dealer med, og det vi synes er svært, det har måske bare været det samme i en evighed, og så i lidt nogle forskellige rammer. Men følelserne indeni af at være menneske, er de samme over tid. Meget af det, som du har talt om indtil videre, mens vi har snakket sammen, det har jo været ting, som du har oplevet, mens du har boet her i Syddjurs. Og jeg vil gerne have dig til os at anbefale noget andet, som man kan opleve, som du synes er værd at give videre. Så hvad er det, du har tænkt på? Jeg kunne nævne mange ting, men der var ligesom et sted, der blev ved med at poppe op med noget, og så må det jo være den. Og det er Moment, som er en restaurant, som ligger i Feltballe. Jeg har været der 2 gange, men det er aftener, jeg aldrig glemmer. Man sparer lidt sammen. Men jeg synes simpelthen, deres måde at skabe mindeværdige oplevelser på, det er ret unikt. Og hele deres sådan sanselige og eksperimenterende måde at lave mad og drikke på, at man ligesom får åbnet sin i hvert fald for mig, smagsoplevelse og den verden. Det er som at træde ind i en verden, jeg ikke anede eksisterede. Og jeg kan huske sådan fornemmelsen af, en gang jeg havde været der med 2 veninder, og vi havde bestilt en helt stor, lang menu. Og jeg havde faktisk ikke engang drukket noget jo. Men jeg havde det jo virkelig, som om jeg var boblende af lykke og glæde, som hvis jeg havde drukket champagne. Jeg har i hvert fald aldrig oplevet noget lignende. Det synes jeg, man skal unde sig selv at prøve lige at spare sammen, eller lige lade være med at tage på 3 halvbillige restauranter, og så gør det lidt sjældnere, og så prøve det. Det synes jeg, ja, så tror jeg, man giver sig selv et godt minde. Og hvorfor er det ved at give videre til andre? Fordi jeg synes, oplevelser er noget af det smukkeste, man kan give til andre, og det, at gode oplevelser, egentlig også dårlige, men det skaber nogle minder, som er de der billeder, man kan huske, uden at de er skrevet ned, eller at de findes. Det er bare billeder, der er i albummet inde i hovedet. Og dem tror jeg, man bliver glad for, når man bliver gammel. Du har lyttet til Opleve Syddjurs, en kulturpodcast. Mit navn er Silja Nørgaard Alstrøm, og det er mig, der har stået for research, optagelser, redigering og idéudvikling. Hvis du kunne lide, hvad du hørte, er du meget velkommen til at dele det. Og hvis du kender til et spændende sted eller et kreativt menneske, du synes, jeg bør møde, så vil jeg meget gerne høre fra dig. Skriv til oplevsydjurspodcast@sydjurs.dk. Vi lyttes ved.